Hej friends, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer, hvordan jeg har lavet det her affordable drugstore, nemme, lækre konfirmationsmakeup look. Og jeg håber virkelig meget, at I nyder det her look, fordi jeg elsker det selv. Vi starter med den her Maybelline Baby Skin Primer, som minder rigtig meget om Benefits Professional. Og den bruger jeg egentlig bare de steder, hvor min bruger er tydeligst. Og dernæst så gør jeg ind med min L'Oreal Lumimagique Primer, som er sådan en lidt glødende primer. Den har sådan lidt shimmerpartikler i sig, som gør, at du kommer til at se super healthy og glowing-agtig ud. Og så går jeg ind med en af mine yndlingsfoundation, som er Rimmel Match Perfection. Og I ved, jeg har elsket den her foundation i flere år. Jeg dotter den egentlig først bare på min hud, og så derefter så går jeg ind og blender den med en beauty blender. Men den her foundation, den er sindssygt lækker, fordi den har en virkelig høj dækkeevne, samtidig med den ser vildt naturlig ud på huden. Altså man kan absolut ikke se den på huden, og det er så sjældent, at man finder sådan en lækker drugstore foundation, så den her, den kan jeg 100% anbefale, og den holder vildt lang tid. Den næste ting, jeg går ind med, det er min Maybelline Age Rewind Concealer, og den første, jeg bruger, den er sådan lidt ferskenfarvet, for ligesom at neutralisere de mørke toner under mine øjne, og så går jeg egentlig bare ind med den helt almindelige lyseste fra kollektionen, for at dække nogle urenheder, jeg har fået på min hage. Og det hele blender jeg egentlig ud med min beauty blender. I ved, jeg er en ride or die beauty blender fan. Altså, jeg vil slet ikke kunne lægge min makeup uden min beauty blender. Den får det til at se så naturligt ud, og jeg elsker den. Dernæst så tager jeg min Maybelline Dream Matte Powder, som jeg egentlig bare bruger med sådan en e.l.f. brush. Blush brush, ved jeg. Prøv lige at sige det tre gange i træk. Men den bruger jeg egentlig bare til at sætte det sted, jeg putter concealer under mine øjne og på min hage. Så tager jeg en bronzer fra NYC, og det er den, der hedder deres Smooth Skin Sunny Bronzer. Og jeg er ikke helt 100% klar, om man kan købe den i Danmark. Men hvis man kan, så helt sikkert anskaffe jeg en. Jeg er total fan. Den giver sådan en rigtig naturlig healthy glow til huden, og det elsker jeg. Og så går jeg ind med min Rimmel Blush i farven Live Pink, mener jeg. Og den her har jeg elsket i flere år, fordi den er sådan lidt shimmery, så det ligner også lidt, du har highlighter på, og så får den bare din hud til at se sådan super naturligt glødende ud. Til mine bryn, der går jeg ind med den her L'Oreal Brow Artist Plumper, som egentlig er sådan en fiberagtig brow gel, som jeg bruger til at fylde min bryn ud. Hvis I har lyst, så kan I selvfølgelig også gå ind med en puder eller en blyant eller et eller andet, men for mig, der virker det her helt fint til at fylde min bryn ud. Og for primer, der bruger jeg egentlig en Urban Decay Primer, men det var fordi, jeg ikke lige havde en drugstore primer. Men jeg ved faktisk, at NYX laver sådan en rigtig god en, der hedder HD Primer something. Den har jeg i hvert fald haft før, og den fungerede super, super godt til mig og får øjenskyggen til at holde hele dagen. For min øjenskygge, der går jeg ind med den her Gush palette i To Be Cool in Copenhagen, som har en masse cool tone eyeshadows. Og jeg starter med den her sådan lidt sølv-grålige tone, men der er også sådan en lille smule lilla i den, den er sådan lidt svær at forklare, men den putter jeg på hele min øjenlåg. Og så tager jeg den lidt mørkere farve, som jeg egentlig bare bruger sådan mit outer corner og mit crease. Og det er det ikke meningen, det skal være sådan super defineret og smoky look, hvis man kan sige det sådan. Det skal egentlig bare være sådan et neutralt mix af farver, der ligesom alt sammen sådan bliver lidt blown out på en eller anden måde. Og så går jeg også lidt ind med den lyseste farve på sådan en lille skråbørste fra e.l.f. Og den bruger jeg under min øjenbryn og også en lille smule i inner corner. Og det er fordi, at jeg gerne vil åbne det her look lidt op, så det ikke bliver sådan tæt og mørkt og kompakt, men ligesom bliver sådan lidt angelic, hvis man kan sige det sådan. Og til mascara, der bruger jeg den her Maybelline The Rocket Mascara. Den har jeg elsket i flere år. Det er i min mening den bedste mascara fra drugstoren, og den får de vipper til at se super duper lækre og fyldige og lange ud, og jeg er kæmpe fan. Så læberne bruger jeg min Baby Lips i Cherry Me, som bare giver sådan et naturligt rosa-agtigt tint til læberne. Men så var det egentlig det finished look. Jeg håber sindssygt meget, I kunne lide det. Det er meget sådan lyst og lækkert. Men hvis I gerne vil have nogle mere dramatiske look, så må I selvfølgelig sige til, så skal jeg selvfølgelig også nok lave det. Men jeg håber, at nogle af jer kan bruge det her til jeres konfirmation. Jeg tror personligt selv, at det vil matche rigtig godt til sådan en fin blonde kjole eller sådan et eller andet. Det er i hvert fald sådan, jeg forestiller mig det, hvis jeg skulle til at konfirmeres igen. Men tusind tak, fordi I så med. I må have det mega monster godt, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej!